2001. Et stævne, hvor chips og cola spiller vigtige roller. Det virker meget som om, det er en legeplads, specielt for drenge. Ja, men altså, det der adskiller mænd fra drenge, det er jo prisen for deres legetøj. Der er ikke mange piger herude, hvorfor ikke? Fordi jeg tror ikke, der er så mange piger, der spiller computerspil. Men det gør du? Det gør jeg, ja. Hvorfor? Fordi jeg synes, det er sjovt. De spurgte sidste år, hvad det sådan skulle være præmier, og der foreslog vi selv en pokal. Var det fordi I vidste, I ville tage den selv? Et eller andet sted gjorde vi nok. Gør der med chips og cola, der sidder foran skærmen sådan i 4 dage. Er det sådan? Ja, det må jeg sige ja til. Det billede tror jeg ikke, vi kan råbe ret meget med. Jeg skal lige høre, du har 32 liter cola med. Hvor længe holder de? Vi er så på stykker om, men jeg håber, at de holder weekenden ud. Men er det det, man lever af? Det er jo det fordommen kører på. Ja, lidt. Det holder en lidt mere vågen, vil jeg så sige. Det ude på natten, der hjælper de sgu. Både for at holde sig vågen, fordi der er koffein i, og fordi det smager utroligt godt. Det er noget af yndlingsdrikken. Det samme, uanset om man er dreng eller pige. Jeg har kun cola, men det er da nok for mig. 10 hamburger og en Big Mac-menu. Det er stilen. Hvordan har man det så, når man kommer hjem? Skønt. Det er ubeskriveligt. Og hvad med bumserne? Springer de frem i panden? Ja, du kan prøve at kigge i ansigtet på mig, men jo, det kan ske. Politiet har brug for betjente med anden